Halløj Sovs, og velkommen til Min mor hedder John, men hvad med Jesus? Jeg er sammen med Toby, og sådan er det med det. Retardo, tapas, prøvesmagning. Vi har prøvet det før, I ved det. Vi går bare i gang, stille og roligt. Toby han aner ikke, hvad det er, og jeg ved godt, hvad det er, så det er faktisk lige klamt. Ja. Yeah. Vi lægger ud med sådan en her. Hvis du tager en, så viser jeg til, til John'erne. Ja, jeg vil sige, det ligner lidt en smørklat. Ja. Eller noget budding. Vi prøver. Smager af kapers. Det smager af kapers, men det er rører ikke. Der er lige præcis, at jeg har løbet på datoen. Nu er ikke så slemt. Vi tager en til. Jeg kan lige have den her færdig. Så vil vi godt lige nyde skrald. Viser du? Og så viser jeg. Du skal lige vise folk, når du er ved at kaste op. Det er det, de betaler for. Jeg skal lige have det her ud her. Det var første sample. Skyller lige. Ja, tak. Der blærer jeg mig med at vise det her. Og ja, det er, hvad det ligner. Skål! Skål! Stadig single. Mayo. Hold da op. Og hvad er det, de siger op i Norge, når der skal være rigtig fest? Og de skal have banæs. Skal I have estragon i den? Og så dårligt fortalt, men det var banæs mayonnaise. Det var ikke så slemt. Nej, okay, det var mit stikord. Værsgo. Ja. Det her, det ser så... Det ser rimelig glammer ud. Det ligner ris, men det kan jeg garantere dig for, at det ikke er. Det drypper let. Så man også, ja. Vi kører. Nu dør han. Nej, du bærer den. Det er godt. Det er krabbekød, hvor jeg ikke helt kunne tyde på undersiden af noget som helst derude med udløbsdato. Whatever. Det lå i hvert fald ude på parkeringspladsen. Vi tager den næste her. Ja, modtaget. Vi skyller lige. Og skål derude. Jeg skynder sig at få den grimme smag væk med et stykke med, hvad der udenvar ligner fedt. Den ligner regulært fedt. Ja. Og det er godt, jeg har lavet sådan nogle små, tænker jeg over nu. Ja, det er rigtig lækkert med sådan nogle små portioner. Okay. Det tror jeg, det er første gang, jeg ikke snurrer. Nej, hvad fanden er det? Hvordan kan du tygge det? Det er så ulækkert. Du er sindssyg, mand. Snurrer du? Jeg er en flure. Fy for satan. Okay, det var fucking klamt det der. Det minder mig om sådan noget paté eller sådan noget. Jeg har gået i katolsk drengeskole. Det her, det er by far det værste, jeg nogensinde har slugt. Hvad var det? Nå ja, det var ricassé, hvilket er smørbar gris. Ja, okay. Ja. Vi tager sådan en her nu, vi er i gang med det lækre. Det er altså også en, der drypper. Jeg kan sige, at det ligner en fisk. Jeg kan afsløre, at det ligner en fisk og noget, der... Nej, det var for klamt, det vil sige. Skål! Meget saltet. Ja, meget saltet. Man skal bare ikke tænke på, at det er en... det er faktisk bare en ansjos. Ja, det er ikke så slemt. Det er meget salt og meget tøragtigt. Fint, så tager vi en til i samme familie. Jeg skal lige skønne. Jeg kan afsløre så meget, som det også er lidt fisket. Ja, den der ligner også lidt noget fisk, og så er man sgu ikke noget let. Ja, så siger vi, det er tomatsauce. Seriøst, når en sardin er det bedste, du har fået hele dagen. Ja, det var faktisk ikke god. Eller dårligt. Vi tager lige dem herovre. Ja. Den er lidt svær at... Ja, måske skal vi beskrive det. Det ligner små puslespilsbrikker. ja. Godt lavet, John. Præcis. Sådan lidt
små puslespilsbrikker i sådan noget lidt lys. Ja, lad os overforklare, hvad puslespil er. Ja. Skål. Hvad helvede er det? Jeg har faktisk smagt et puslespil engang, det smager bedre end det her. Det er meget sødt. Smagt for langt, mand. Jeg kan afsløre, det er... John, vil du slikke mig i mine... Honningbamser. Nej. Ej, okay. Det bliver værre, hva'? Du kan godt lide det. Nej. Det kan ikke smage dårligt. Det er bare sådan meget sødt og meget ekstremt knasende. Ikke så? Modtaget, I hørte det her først. Vi er ved at være der. Vi skyller lige en gang efter det her tørre lort. 4 tilbage. Ja, tak. Det er et stort glas, ja. Skål. Skål. Bund eller hov. Citron et eller andet. Instant kajatsik. Det er... Ja, det er faktisk bare friskpresset citron. Det er ikke så sjovt, men det smager afskyeligt. Jeg kan ikke lide mausen, kan jeg mærke. Ja, min smager også helt fucket. Værsgo. Og det er ikke kun at se på. Og jeg skal have den største, hva'? Det kunne du tænke dig. Ligner flødeskum. Jeg håber, det er. Lad os gå efter det. Nu skal jeg lige. Hvad er det, Tobias? Kælling. Nej, ikke en kælling. Det er rygost. Men det er sådan, osten svarer på en surstrømning, fordi dåsen der var sådan et stykke fra pop. Så den var sikkert frisk. Nå, lad os vi tager lige dem her. Jeg skyller lige, så er jeg med dig. Ja. Yeah. Det ligner små dårdyrlorte. Skal man tage 3? Jeg har taget 4. Så tager jeg 4. Nå, nej. Lad os bare sige, at det kun ligner dårdyrlorte. Ja. Ja. Jeg troede, det var sådan... Jeg troede, det var knasende, men det er sådan... Ej, ikke helt. Det var højt. Ej! Hvad var det? Var det 3. gang? Ja. Godt. Hvad dejligt. Nej. Det sidder fast i mine tænder. Ja, så hun også. Ej, hvad fanden var det? Det er det klammeste. Det var faktisk bare frugtkugler. Frugttestikler. Frugtkugler. Ja. Lad os tage den der, så er det sidste. Det er den, Tobias han har glædet sig lidt til, fordi det ligner Nutella, dejlig flydende chokolade. Ja, Nutella og chokolademus. Jeg vil lige en ting. Du må ikke lugte til det, det skal bare ned. Kør. Nå. Var Det er brun sovs. Det er andesovs. Det vil sige, at man har simpelthen taget en and, så man bare... Vrede den ligesom en karklud. I hvert fald, vi har tænkt os at sige. Tusind tak, fordi I kiggede med på det her ingenting. Det har var været skønt. Det har været skønt herligt. Ja. Det er super. Det er det bedste, jeg har lavet de sidste 5 minutter i hvert fald. Absolut. Kig med en anden gang. Glædelig påske og bold hårdt.